Det begynder at se godt ud for Sverige ved EM i fodbold. Danmarks naboer startede med at spille uafgjort med Spanien, og fredag blev det så til en sejr. Slovakiet blev slået med 1-0 på et straffesparksmål af Emil Forsberg med cirka et kvarter tilbage af kampen. Det betyder, at Sverige nu har 4 point efter 2 kampe i gruppe E og er godt på vej mod en plads i 1/8-delsfinalerne. Slovakiet har 3 point. De øvrige hold i gruppen, Spanien og Polen, har henholdsvis et enkelt og 0 efter deres første kampe. De mødes lørdag. Sverige og Slovakiet mødte hinanden i Sankt Petersborg. Første halvleg bød ikke på særligt opløftende fodbold. De to hold så hinanden an, og spillet var en smule låst. Sverige havde indledningsvis et lille overtag uden dog at blive farlige, inden Slovakiet frem mod pausen bed en smule fra sig, men ind kom bolden altså ikke. Efter pausen begyndte det at brænde mere på. Et lille kvarter inde i anden halvleg måtte Martin Dubravka i Slovakiets mål hive en fantomredning frem for at afværge en svensk scoring. Det blev starten på en periode med vedvarende svensk pres, og med et kvarter tilbage kom afkastet. Robin Kesson blev nedlagt i feltet af Dubravka, og dommeren pegede på pletten. Emil Forsberg tog sig af forsøget. RB Leipzig-spilleren sendte sikkert bolden i nettet og Sverige på 1-0. Det fik selvsagt slovakkerne frem på banen, men Marek Hamšík og Co. kæmpede med at finde løsningen på, hvordan den svenske defensiv skulle nedbrydes. Til sidst løb Slovakiet tør for tid, Ritzau.